Hej alle sammen, og velkommen til dagens julekalender. Hvis I ligesom mig har utrolig mange af dem her liggende aviser, så synes jeg altså, at I skal se med i den her video, fordi at jeg har tænkt mig at vise jer, hvordan I kan forvandle de her sådans, ting om til julepynt. Det I skal bruge, det er, at I skal bruge en gammel avis, og noget tape, og en saks. Jeg tænker, at vi laver noget simpelt julepynt, og så kan I alt efter, hvor dygtige I er, altså bare give den gas med jeres kreativitet med hensyn til det her. Men jeg er altså ikke den største klippeklister-freak, så jeg tror, jeg starter med at gå stille til den i hvert fald. Så tager vi en side af vores avis, og så begynder vi bare at klippe. Og vi kan starte med at lave nogle, guirlander. Så har vi sådan 6 striber her, ups, og så kan vi ellers folde dem her, up. Så kan vi lige smide en lille stykke sådan tape sådan på her. Det kan godt være, at det ikke bliver det smukkeste julepynt, I har set, men i hvert fald så bliver det altså lavet af genbrug, og det er jo smart. Og det er altså bare om at være kreativ, fordi man kan jo lave stort set alt. Sejt med de her brugte aviser her, og det er jo, der er jo ikke nogen, der stopper folk i at være kreative, når det kommer til sådan noget her. Vi kan også prøve at lave et krammerhus, og der tænker jeg, at vi lige tager sådan en halv side her. Sådan der, så har man altså noget af krammerhuset her. Og så kan vi lige tage og lave sådan en stribe her. Ups. Så kan vi lige tage og lave sådan en håndtag. Og så kan man ellers bare lige smide den på her. Ups. Sådan der. Så har man altså et noget, der ligner et krammerhus i hvert fald. Men i hvert fald noget, der ligner julepynt ud af avispapir. Det er altså muligt. Og hvis man ikke gider have alle de her aviser flydende i stedet for at smide dem ud, så kan man altså bruge dem til at lave julepynt. Det var altså alt fra dagens julekalender. Skriv ned i kommentarfeltet, hvad I synes om mit julepynt. Og så tager jeg en af kommentarerne med i min næste video. Og så vil jeg sige tak for i dag. Tusind tak, fordi I så med. Hvis I kunne lide den her video, så giv den et like, og så ses vi igen allerede i morgen.